Hvad så sammen, velkommen til. Mit navn er Montjovo, og velkommen tilbage til episode 2 af... Velkommen til episode 2 af min FIFA 22 Sunderland karrieremål. Ja, jeg tror endelig, jeg har lært at sige Sunderland rigtigt. Det hedder ikke Sunderland United. Det hedder bare Sunderland. Så ikke mere det fis der. Nu kalder jeg det bare Sunderland. Det hedder faktisk AFC, men jeg gider ikke til at sige Sunderland AFC. Det er for langt. Så vi siger bare Sunderland. Velkommen til Sunderland. Hvis du søger hurtigt og nemme coins til din ultimate team, så husk at gå ind på usabuy.com. Det er hurtigt, det er nemt, og det er 100% sikkert. Og husk selvfølgelig, at når du betaler, så brug koden MOJO 5% af. Der er link til det hele i beskrivelsen. Og lad os så komme i gang med videoen. Nå, mine damer og herrer, i dagens episode, så skal vi selvfølgelig videre. Sidste episode, den tog I rigtig, rigtig godt imod, og det vil jeg gerne sige tusind tak for. Det synes jeg, at rigtig mange af jer, der godt kan lide, at jeg har valgt Sunderland som karrieremål. Og jeg skal ærligt sige, at jeg er rigtig, rigtig hype om den her. Jeg tror nærmest, at det er det mest hype på en karrieremål til i rigtig, rigtig lang tid. Jeg skal ærligt sige, lige efter optog episode 1, så havde jeg bare lyst til at optage episode 2, men det kunne jeg ikke, fordi at jeg selvfølgelig skulle have jeres forslag ind på ønskelisten, og det har vi altså fået, og her er det, mine damer og herrer. Husk selvfølgelig, inden jeg kommer med, fordi under hele den her karrieremål, der kommer jeg nok til at tilføje, hvad hedder det, dem, som I kommer med forslag med. Men det her, det er altså alle sammen, det vil sige, det er det ikke engang, for der var også nogen, som jeg valgte ikke at tage på. Jeg ved for eksempel, der kommer en Jesper Lindstrøm. Jeg putter ikke Jesper Lindstrøm på listen. Det gør jeg bare ikke, fordi jeg gider ikke have ham længere i karrieremål. Jeg tror, jeg nærmest har haft ham i stort set alt, hvad jeg har lavet. Det gider jeg ikke længere. Jeg vil ikke have ham på længere. Det gider jeg ikke. Og han er også bedre end Sunderland. Han skal ikke komme til Sunderland. Vi skal spille mod ham i Champions League finalen, når vi engang møder PSG eller sådan noget. Ja. Men der kommer rigtig mange gode forslag, mine damer her. Og jeg ved faktisk ikke, hvor meget jeg lige nu vil have ændret. I sidste episode, der fik vi jo, hvad hedder det, ham her Masengo ind her. Nori Masengo, som kom fra Bristol City. Han er vores nye central division midt i stedet for Luke O'Neill. Og hvis der er noget, jeg skulle umiddelbart udskifte lige nu, så kunne det nok godt være, måske igen. Altså sidste episode, det eneste jeg lavede, det var nærmest bare at prøve at gøre bænken, hvad hedder det, yngre. Og det har jeg ligesom fået godt nu. Hvis vi kigger på starterne her, så har vi en 29-årig Wright. Vi har også en 28-årig Pritchett. Og jeg tror også, altså vi har faktisk... Er det dem, der sådan ikke er unglinger, og så også Winchester her? Men det, altså, det er nogen, som jeg ikke lige har tænkt mig at skifte ud umiddelbart. Nej, jeg tror muligvis, det jeg gerne vil skifte ud i dag, det er igen lave bænken endnu stærkere. Jeg kunne godt tænke mig en ny udskiftet målmand, måske i stedet for ham her Burke her, fordi at han er, jeg ved ikke, om han hedder Burke eller Burke, eller hvad han gør. Men han er, hvad hedder det, han er 28 år gammel, så kan vi nok godt tænke på det ud. Og det samme med ham her O'Brien her. Først og fremmest, så vil jeg gerne have Burke ud, fordi at han er, hvad hedder det, 28. Og så bagefter O'Brien. Så jeg tænker, vi skal have to udskiftende angriber. Så jeg har faktisk ikke brug for nogen, der er rigtig god ved det overall. Så jeg tænker sagtens, at vi kan få en dansker ind her. Nå, af målmændene, der er blevet kommet af bud. Der er altså kommet to her. Der er kommet en Mads Hermansen. Og så er der kommet en jeg ved ikke, hvad man siger hans navn. Kaumin Keller her, som er fra Irland. Jeg ved ikke, hvorfor den hedder Kaumin. Nå, jeg sidder lidt, jeg er sådan lidt 50-50, hvem de tror, jeg skal vælge. Fordi Hermansen kunne jeg godt tænke mig at vælge, fordi han er fra Brøndby. Det er Hermansen, han er dansker. Men Keller her, han er gameface, og hvis nogen af jer ved nok godt, at jeg er en sucker for gameface, jeg absolut elsker det, når folk er gameface. Når jeg laver karriere mod privat, så vil jeg ikke putte nogen på listen, der ikke er gameface. Og jeg ved godt, at der er mods til det alvorligt, men jeg har stadig fundet ud af, hvordan man kombinerer mods, samtidig med mig selv sætter trøjer i spillet. Det er en ting, jeg stadig prøver at finde ud af den dag i dag. Men jeg tænker, jeg prøver Hermansen først, og så går vi tilbage til en Keller her, hvis det ikke virker med Hermansen. Så lad os prøve at få Hermansen ind, som jeg ved faktisk ikke, hvad hans rating er. Der går 12 dage, før jeg finder ud af det, men jeg kan godt tænke, at han udskifter nu her. Alright, mine damer og herrer, jeg er lige ved at kigge på SoFIFA, og han er altså 67 rated hard potential på 75. Hvilket som jeg skal være lidt sige er rimelig godt. Hvis han er 67 rated, så vil jeg nok måske gå på at sige, at vi kunne... Ja, måske vi kan lave en byttehandel her, så de kan få, hvad hedder det, hvis de får Birch, plus de får 1,2, plus en videre salgsklausul på 15. Kan de gå med på det, eller er det for lidt? De vil gerne have 2 millioner plus Birch. Okay, jeg prøver lige at skrue lidt længere ned. Nu har vi godt nok sidste episode med her, Nora Masengo, der har fundet ud af, at skrue ned, det kan være farligt, fordi så kan de pludselig op på, ved du, at du skal give 10 millioner for Hermansen. Vi prøver at gå ned på 1,9, og så, ved du, kan vi gøre sådan her, 1,8... Og så redigerer jeg videre, så jeg op til 20%. Hvad siger vi, det er 2,15. Okay, han går langsomt højere op. Alright, 2 millioner. Og videre, så jeg skal på 18%. Nu, det er småpenge, vi snakker her. There we go. Vi kan få ham ind for 2 millioner, ser det ud til. Og there we go. Mads Hermansen er rigtig tæt på at komme ind. Og jeg siger det bare, at hvis vi får ham ind, så har jeg allerede en thumbnail og titel til den her video. Køber Brøndby-spiller, det skal nok give os. Alright, here we go. Han starter med, han vil gerne være vigtig spil, man kan sige. Problemet er, vi køber en målmand, der er lige så god som vores nuværende målmand. Han er 68 rated, og han er 1 år ældre. Så jeg kommer nok til at skifte meget ud med hinanden. Man kan selvfølgelig sige, hvis jeg nu lige gør sådan her fjern bonus. Han vil kun have 2.000 plus en transfer. Han får, jeg siger det bare ikke, han får mere Brøndby. Men there we go. Mads Hermansen er officielt inde i klubben. Og hvis vi kigger her, vores nuværende målmand Hoffmann her.
Han er... Nej, de er begge 67 rated. Okay. Hermansen er yngre. Jeg tror, jeg putte Hermansen ind i stedet for. Og så lader ham være målmand. Jeg vil gerne lige kigge på en ting her. Hvis vi lige kigger på vores... Hvad hedder, er han ikke udlånt? Jo, så vi kan se ham i dem her. Ron Torben Hoffmann her. Han er også udlånt fra Bayern. Og derfor... Så det er endnu en grund til, at jeg hellere vil spille Hermansen inden. Fordi vi har ikke Hoffmann for evigt. Det har vi nu med Hermansen, indtil vi sælger ham. Så vi giver ham en udviklingsplan. Og sådan der. Så det er klart. Så der vil gå med dem her. Mads Hermansen er den nye spiller i klubben. Og han kender godt. Vi har ikke nummer 1 lige nu. Så lad os bare give nummer 1 til Hermansen. Og så lad os køre det sådan der. Når Hermansen var en, som jeg egentlig havde tænkt mig at putte på, hvad hedder det, købe, da jeg så ham i kommentarfeltet første gang. Angriber, der har vi to her. Vi har en Mathis, hvad hedder det, Ablin, og vi har en Yusufa Moukoko. Når Moukoko her, han er 16 år gammel. Vil det være muligt at låne ham ind? Er der nogen af dem her, der vil være muligt at låne ind? Nope, vi skal købe en af dem. Det er ikke lige for os, det jeg havde lyst til, men jeg går lige ind og kigger på SoFIFA, så... Tror jeg prøver at kigge på, hvem er de her tos køb. Alright, jeg tror desværre, jeg er kommet frem til det punkt, at Yusufa Moukoko her, jeg kan ikke købe ham, fordi han er 69 rated. Jeg kan godt prøve. Jeg kunne godt, det kan være, at jeg måske skal... Nej, det kan jeg ikke, fordi jeg stod her bare til 3,9 millioner, og jeg har kun lidt over 1 million. Så det kommer jeg nok ikke til at gøre. Ablin her kan jeg måske få ind, fordi han stod til, hvad var det, han var 66 rated. Moukoko her, han er... Jeg siger det bare, at Yusufa Moukoko her, han er gameface, mand er 69 rated, han har potentiale på 89, hvilket er fuldstændig absurd. Ablin her, han har så også ret godt potentiale på 83. Men Moukoko her, han vil være den ideelle spiller for ind. Jeg tror ikke, jeg har råd til ham dog. Og han er heller ikke villig til at flytte. Hvad med Ablin, han er sikkert heller ikke villig til at flytte. Nope, godt så. Så der er ingen af dem her, vi kan få fat i. Så skulle det være, at jeg kunne prøve at skifte en af dem her om til en angriber. Og det ser umiddelbart ud til, at Andreas Schelderup, han godt kunne gå med til. Det venter. Jeg tror, jeg lader være med at købe angriber for nu. Jeg har ikke brug for at købe flere spillere endnu. Jeg har ikke lyst til bare at købe danske spillere. Bare for at købe danske spillere. Man kan selvfølgelig sige, at jeg står meget en udskift angriber lige nu. Mojo, Andreas Schelderup, han er ikke dansker. Han er nordmand. Jeg kan høre allerede høre kommentarfeltet. Jeg ved det godt, han er nordmand. Jeg fucked up. Sorry. Nå, det her, mine damer her, det er sådan, dagens episode. Så jeg tænker, vi simulerer Middlesbrough-kampen, selvom det er et championship-hold. Og det er et hold, som vi kan vise os frem på og se. Vi kan rent faktisk teste vores hold rigtig godt ud, hvis vi spiller Middlesbrough, fordi det er et hold for championship. Men jeg vælger at simulere den, fordi det er Carabao Cup, og jeg kunne ikke give en fuck for Carabao Cup. Så det simulerer jeg i håbet om, at jeg taber, så jeg ikke skal bruge udenhed på det. MK Dons, Burton Albion og Wimbledon. Det er tre kampe, jeg tror, jeg kommer til at spille, fordi her i starten kan jeg godt lide at spille alle ligekampe. Fordi det er først, når vi kommer ind i midten af september, starten af oktober, at tabellen er blevet for alvor formet, og vi ved, hvilke klubber der er hvor. Fordi hvis vi har spillet én kamp, og vi spiller mod holdet, der ligger på sidste pladsen, de kan jo sagtens på et par kampe rykke op på førstepladsen. Så vi spiller nok de tre League One kamp, vi har lige efter den her. Alright, here we go med dem her. Det her det er holdet, som jeg stiller op imod Sunderland. En ting, jeg skal have gjort lige efter den kamp her, det er, at jeg skal have lavet et andet hold, samtidig med, at jeg skal have lavet om på det der med ultra-defensiv, ultra-offensiv, offensiv og defensiv formation og sådan noget midt i kampene, sådan så de bare kan rykke tilbage, når jeg lige trykker på en knap. Men here we go. Vi hurtigt simpelthen, at Hoffmann er kommet ind i stedet for Hermansen, fordi jeg vil gerne give Hermansen hans debut, men han kommer til at få rigtig, rigtig mange kampe, så bare for at Hoffmann ikke skal blive, sur på mig, så kan det godt være, at jeg måske lige vælger at lade ham først starte til næste kamp. Men here we go. Vi hurtigt simpelthen kampen mod Middlesbrough. Vi skulle meget gerne tabe den, siden vi ikke har et starterhold, og vi taber den også, tror jeg. Vi taber den ikke stort, men vi taber den. Og vi scorer faktisk med Dajago her i 86 minutter. Men vi er ude, hvilket som jeg er glad for, fordi at, så betyder det, at vi skal bruge mindre udholdenhed på det. Alright, så nu har jeg officielt lavet slagsplaner til, når vi er foran 1-0, og der er et minut tilbage, så vi bare skal gå ultra-defensiv. Hvis vi ser her, det her det er vores nuværende opstilling, den balancerede opstilling, og det her det er vores defensive opstilling. Meget stille og roligt, og det her det er selvfølgelig ultra-defensiv, hvor vi stiller stort set hele holdet tilbage. Så har vi det samme offensiv her, hvor vi stiller alle op. Og det samme ultra-offensiv her, hvor vi stiller rigtig mange op. Så vi har lavet slagspiller nu. Alt jeg bare nu, det er bare lavet et andet hold, til når vi spiller de mere ligegyldige kampe. Og så har vi lavet et andet hold med dem her. Det er selvfølgelig vores første hold, og det her det er andet hold. Og det eneste spiller, som jeg ikke kan få byttet ud, det er Winchester, fordi vi ikke har en til at bytte hans placering ud. Så han kommer altså bare til at spille på andet holdet også. Men det er faktisk et solidt andet hold. Jeg vil sige, det er nok et hold, der... Jeg ved, det vil nok ikke kunne kæmpe med om championship, men det vil nok godt kunne kæmpe med i midten. League One. Men det her hold her, det er selvfølgelig det, vi kommer til at bruge til at forhåbentlig vinde, League One med. Men nu har vi altså en kamp her mod MK Dons, som bliver den første kamp, vi kommer til at spille for den episode. De ligger på en 5. plads, men igen, om vi spiller mod 5. eller spiller mod 24. pladsen, det ændrer ikke på noget, fordi man kan ikke finde ud af, hvor de er henne. Det er derfor, jeg bliver nødt til at spille de første par kampe her, og så simulerer vi først, når vi kommer hen i senere sæsonen. Men i hvert fald, der her, MK Dons, vores første udbanede kamp, og det bliver altså første kamp i vores udbanede trøje her. Og Hermansen får sin debut. Og det er faktisk bare det, fordi Hermansen er den eneste, der købte, så. Så her vi går med dem her. Kamp imod MK Dons. Jeg skal være lidt sige, med det hold, vi har lidt nu, så jeg ved ikke, om jeg kan forvente, at vi vinder over dem her. Fordi jeg ved ikke så meget om League One-holdene.
Men altså, jeg tror, vi kan vinde. Vi kunne vinde over Wigan Athletic, som er et hold, som spiller godt i virkeligheden og altid ligger oppe i toppen. Så hvis vi kan vinde over dem, så skulle vi også nok gerne kunne vinde over MK Dons. Vi skal i hvert fald gamle kamp i nemmer her, og så lad os håbe på, at vi kan tage 3 point her. Here's Stewart. Er der nogen spil til det her, der ikke han kan løbe selv? Skyder selv. Ja. Det var også det, jeg sigtede hen, jo. Jeg prøvede faktisk at ramme, hvad hedder det, linjedommeren. Lige i skallen. Det var tættere på, at jeg ramte ham lige i skallen, jeg ramte målet. Jesus Christ. Here goes Stewart. Se Masengo. Masengo, der er masser af plads til ham. Jeg ved ikke, hvor god hans pace er. Vi skyder i hvert fald udefra med dem og herre. Lige på målmanden. Things you love to see. Jeg siger det bare ikke godt. En ting... Oh my god, der er der rødt kort. Wow. AIs, de kan virkelig godt lide rødt kort. Jeg har spillet 3 kampe på den her kanal, siden jeg kom tilbage fra, på YouTube. I reparerkamer med Silkeborg, hvor at, der gik et minut mod PSG. I reparerkamer med finalen, hvor at der fik rødt kort til PSG. Sidste kamp, min første kamp i sådan en karriere mod den, imod, hvad hedder det, Wigan Athletic, der kom rødt kort. Nu er der kommet rødt kort. Hvad er der med modstander røde kort lige pludselig? Jeg forstår det ikke, men her går Masengo skyder ud frem med dem her. Og han, jeg tror, det var som om han prøvede at loppe den der. det, whatever. Oh my god, oh my god. Oh my god, jeg siger det bare godt. En ting, det giver mening, de har så meget defensivt, når jeg har så meget boldbesiddelse, men altså, de har altid helt deres hold ned i forsvaret, så det vil sige, skud ud for feltet, det kommer aldrig til at virke. Jeg skal helt op i målmanden, før jeg kan score nærmest. Og selv ikke engang der virker det. Sidste episode, det første mål, jeg scorede den her karriere mod, der var det en mod en mod målmanden, hvor jeg skød lige på målmanden. Så det er eddermame svært at komme ind og score her. Men altså, vi har mest boldbesiddelse i første halvleg. Vi har, hvad hedder det, mange flere chancer, end de har. De har nærmest ikke haft. Jeg tror ikke, Hermes har ret bold nærmest. Vi skal bare konvertere ind de chancer ind til et mål, og så vinder vi, fordi at, det er næsten 100% sikkert, men her vi går. Ligger en fin bold der. Det var altså ikke en fin bold, det var en ret lort bold. Jeg gider ikke analysere det mål der. Ja, der skulle have været nogen der. Det var der ikke. 1-0 til MK Dons. Ja. Der er ikke fysik i det spil her. Du kan ikke, altså, når der er en bold, og der er to, når dig mod AI'en kommer løbende samtidig mod bolden, det er altid AI'en, der vil vinde den, fordi din spiller har ikke noget fysik. Så er det afgjort. Du kan ikke få bolden. Oh my god. Whatever. 2-0 til dem. Fint. FIFA spiller deres også spil. Så leger bare dem, der gør det. 2-0 til dem. Det er i orden. Se vores første kamp. Det er jo fortjent af helvedes til, men Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg sælger Ableton. Jeg er ligeglad. Jeg sælger ham. Jeg har mere brug for en udskift end angriber, end jeg har brug for, hvad hedder det, en offensiv midt. Ableton lavede godt nok den bedste assist i den her karriere mode. Men jeg skal bruge en udskift end angriber. Jeg skal ikke bruge en udskift hold offensiv midt. Man kan selvfølgelig sige, hvis jeg mister Ableton, så bliver det lidt svært at finde en. Er der overhovedet en erstatning for ham? Det ved jeg ikke. Jo, nej, det er der ikke. Så tager jeg bare ham her burn in, eller hvad fanden. Jeg skal i hvert fald bruge en ny udskift angriber, fordi hverken Stewart eller O'Brien kan finde ud af at spille fodbold. Så det er vigtigt med en udskiftet angriber. Så ud med ham der. Sorry, det er lidt skud af Embleton, fordi han var faktisk okay. Jeg skal bare have en ny angriber, og det har jeg ikke råd til lige nu. Vi går videre til næste kamp i dag her, så bliver jeg mod Burton Alvey. Vi skal bare direkte videre. Jeg gider ikke engang altså, tænke på den kamp, vi lige har spillet mod, hvad hedder MK Dons. Det var så... Altså, det er FIFA, når det er bedst. Altså, det er virkelig... så urealistisk dårligt lavet, at... whatever. Vi spiller den næste kamp her. Jeg skal bare direkte i gang med den. Burton Albion, vi skal vinde den. Der er ikke noget at snakke om. Vi skal vinde den kamp her. Hvis jeg ikke vinder den... Fuck. Hvad fuck er det for et spil? Seriøst, alt lige på målmanden. Alt lige på målmanden. Altså, hvorfor stiller de ikke bare alle deres 11 mand ind i målet? Altså, det er det, de ikke... Altså... Oh my god, man. Jeg hader det spil her. Jeg kunne ikke få en til at lave et overlap der.
jeg ventede lidt. Prøv lige over. Okay, jeg prøver lige at vise det her, ikke? Jeg ventede på, at der var en, der ville lave et overlap der. Prøv lige over her. Jeg står heroppe. Masengo her. Nummer 24. Midtbanespilleren. Løb om bag Masengo. Ind i det store, fede, åbne hul, der er lige ved siden af ham. Nope. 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 Stille der. Ja. Ja, ja. Bliv stående. Så jeg kan spille til Stewart. Jeg træer på trekant. Den flyder. Hvad hedder det? Den kommer for langt. Oh my god. Det er det hjernesæt, der eksisterer i det spil her. Det er utroligt. Oh my god, jeg siger det bare ikke med Sengo. Jeg er så glad for, at han rent faktisk... Jeg siger det bare ikke. I alle andre situationer, der ikke er, så vil... Prøv lige over i der, med Sengo, han står der. Der er et kæmpe åbent hul til, at jeg kan lave en stikken til ham i. Der er så mange situationer, hvor jeg har haft mine spillere til bare ikke at løbe der. De står bare stille og prøver at vente på, at der sker noget helt andet. Men med Sengo her, endelig en, der har hjerneceller. Thank god, man. 1-0. Åh, hvor er det vigtigt. Jeg er så glad for at føre i dag. Altså, det er bare... Det, jeg kunne mærke, at det er det, jeg har brug for. Fordi efter den kamp der mod MK Dons, der har jeg godt mærket, at jeg følte mig lidt, ikke bare irriteret, men også lidt sad over, at jeg FIFA 22 stadig ikke har ændret sig. Hvilket jeg ikke ved, hvorfor jeg skulle tro, fordi det er FIFA, de opdaterer ikke det spil. Før næste spil. Han er højere. Åh, Masengo. Din lækre mand, hold kæft, hvor jeg siger det bare ikke, jeg gav ham en lille bitte smule pis i sidste episode. Jeg gav ikke for meget, jeg sagde bare, at jeg var lidt... Det er også bare på grund af, at jeg havde så problemer med at købe ham her. Men Masengo, ikke? Hvor er det lækkert, mand. 2-0. Hold kæft, mand, det er det, jeg har brug for. Ja, jeg ved ikke. Den ligger der til Masengo. Målmanden står for langt ude. Jeg ved ikke, hvorfor målmanden ikke vælger at gå tilbage af, men prøver at hoppe efter den der. Altså, det der skud der, bum, han kigger. Han kigger ikke engang, hvor han skyder hen, men det har han ikke brug for. Han, Noah Masengo, gør muligvis det bedste indkøb nogensinde. Måske. Indtil jeg er sikkert. Lige nu, derfor troede jeg ikke, at jeg købte ham. Det eneste... Men er han ikke... Nu spørger jeg bare, hvad jeg tænker. Man Masengo er centralt defensiv midter, lige skruet to. Ja. Der behøver ikke siges mere. Først er jeg dømme nemmer her, og... skal være lidt sige, endelig... Jeg føler virkelig, den kamp her, der har vi endelig fået... Hvad hedder det... altså FIFA, de har givet mig det, som jeg egentlig har fortjent. Det er ikke for at lyde, hvad hedder det, selvfølgelig, men MK Dons, vi havde første halvleg, hvor jeg havde meget med bobbletids, mange flere chancer, og alle de chancer, jeg havde, blev ikke til mål. Her der føler jeg rent faktisk, at vores chancer bliver til noget. Hvis vi kigger på kampfaktoren her igen, vi har 60-40 bobbletids, 9-0 skud. De har ikke engang haft et skud endnu, og Hermansen har ikke rørt bolden, Hermansen har ikke rørt bolden i den første halvleg endnu. Det gjorde han heller ikke med MK Dons. Men altså, here we go, man, her. 2-0. Åh, hvor er det vigtigt. Han nu med single går. Han er virkelig reddet dagen. Det har han. En ting, jeg hader, det er, når man løber side om side med en, som man tydeligvis er meget hurtigere end. Så lige pludselig, så kan han bare begynde at løbe. Hvilket er irriterende. Her vi går med Senko. Skud ud fra. Okay, jeg vil gerne have en hat-trick til ham, men jeg er nødt til at prøve. Jeg skal være med det der. Slow and steady wins it. Second. It's broadhead. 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 Åh. Sige det bare godt. Det er 3-0 mål. Det kommer. Tid til at putte. Ja, med Senko. Vi giver ham lige en, ja. Vi giver ham en hånd. For at have reddet sådan den kamp her. Eller for ikke bare reddet, for at have vundet single-handel i den kamp her. Men der er ikke kommet her. Med single away. Oh, nej, nej. Jeg tror ikke, vi har flere udskiftninger. Vi går broadhead. Længere bold her tilbage til Neil. Som somehow skyder den ikke op. Der er ikke noget luft om den bold der. Det er Jordan. Vi har den stadigvæk. De har hele deres hånd i forsvaret, som om det er dem, der fører. Det er Jordan. Vi gør sådan der Stewart. Til oh, nej. Det var ikke der, jeg sigtede den hen. Jamen, det er jo tydeligt at se, hvor jeg sigtede den her. Prøv at se her. Jeg sigter den over. Du kan da se, bum, jeg sigter den over til spilleren links væk. Jeg ved ikke, om det er Pritch eller hvem det er. Men FIFA vil bare sådan, nej, du sigter den over til Stewart, fordi han står tættest på. Fuck dig. Ja, det var 300 mål lige røget der. Hvorfor er det, vores målmand ikke kan redde noget? Ja, Hermansen har ikke reddet noget endnu. Hermansen har ikke reddet en bold. Jeg ved godt, det er en 1v1 situation, så man kan ikke forvente ham til at redde den der. Men han har da ikke reddet noget i sidste kamp. Eller, altså han har ikke reddet noget nu. Altså for helvede, Hermansen. Takket være, at AI, de nogle gange ikke har nogen hjerner. Altså de har så lidt tid tilbage, de skal bare fyre den op af. Det kommer just... Nej. Det sker ikke. Jeg bliver nødt til at bare vente på det indlæg. Der kommer Hermansen. Please, thank God for, at du kan gribe en bold i det mindste. Oh my god, jeg siger bare, at jeg havde den i 2 den her, så havde jeg ikke spillet FIFA længere. Men der går vinder kampen.
Ej, karamba. Det skulle ikke have været så nervepindende det sidste. Det skulle det virkelig ikke, men det er FIFA 22. De skal bare lige gøre sådan, at de sidste 5 minutter, der er modstander meget bedre, end de har været før. 14-2 i skud. 61% boldbesiddelse. Vi vinder kun 2-1. Det er godt, at vi vinder, og det er 3 point. Det er stadig godt nok. Der skal bare være at sige. Det er stadig for dårligt spillet. Så ja, det er hvad det er. Nå, jeg ved ikke, hvorfor det var, jeg gjorde det her lige før. Jeg valgte i stedet for at putte... har jeg puttet O'Brien på translisten? For jeg har også puttet Embleton på translisten. Jeg ved ikke, hvorfor jeg valgte at putte Embleton på translisten. O'Brien her, han er ikke på translisten. Fyr på translisten, Embleton, fjern ham på translisten. Jeg ved ikke, hvad der helt rigtigt gik igennem hjernen på mig der. Men jeg kunne faktisk godt tænke mig, at... men er han ikke... Okay, han ikke... Hvordan fanden han ikke... Har jeg ikke lige haft ham på translisten? Åbenbart ikke. Okay. Jeg har ikke tænkt mig at sælge ham, så det er fint nok. Nå, vi har solgt Emelsen. Nå, det er rigtigt, ja, der kom et bud på Emelsen. Åh, for helvede, der kom et bud på Emelsen, det er rigtigt, ja, det er derfor, vi nu har mistet ham. Vi kan så være lidt lille smule ærgerligt, vi får et bud her på Hawkins, som jeg ikke ved, om er en reservespiller. I don't know. Lad os ikke sælge ham for nu. Men Embleton er solgt, hvilket så vil sige, at vi faktisk står meget en offensiv midt lige nu. Fordi der har vi Magidi. Jeg tror bare, at lade Magidi blive der for nu, og så kan vi altid købe ind, når vi får flere penge senere hen. Men det, jeg har brug for nu, det er nye angriber. Det kan godt være, at jeg skal sælge O'Brien igen. I don't know. Lad os lige se, hvor mange penge har vi. Vi har 2,5. Ja, det kan godt være, at vente til næste episode med at købe en angriber, og så lader jeg komme med forslag, samtidig med, at vi kan måske prøve at få solgt O'Brien, og så købe en ny angriber ind. Det kan faktisk muligvis være, at jeg kan få en offensiv midt uden kontrakt lige nu. Vi har en Mosen Abdullah her, som jeg lige prøver at se, hvad hans overall er. Ja, han er 57, og har potentiel på 60, så jeg tror, vi venter nok lige med at få en offensiv midt. Vi lader bare Magidi i hverdagen. Skal dog sige, at der er en Mitchell Duke her, som har, hvad hedder det, rimelig fucking gode stats. Jeg var lige på Sofie for kigge, han er 67 rated. Og han har en pace på, 81, mener jeg. Så jeg føjer ham til listen, og så bliver han min backup plan. Men for nu, hvis jeg har nogle forslag, kom endelig med, for jeg kommer ikke til at begynde at købe nogen før næste episode igen. Men ja, vi har en kamp her imod, hvad hedder det, AFC Wimbledon, som vi selvfølgelig kommer til at spille. Vi har et rimelig udmattet hold, hvilket som er en lille smule ærgerligt. Jeg forstår ikke, hvorfor det er modsatte ikke har et udmattet hold, når vi legit har, har spillet lige så mange kampe som dem. Vi har kun haft, altså de har også haft en Karabakh-kamp. Jeg ved faktisk ikke, hvorfor de har mere udholdenhed, end vi har. Det giver ikke rigtig nogen mening, men whatever. Vi skal i hvert fald i gang med kampen, og forhåbentlig tage en sejr med Wimbledon et hold, som vi nok også burde slå. Vi burde slå alle hold, faktisk. Jeg ved ikke, hvad jeg snakker om. Oh my god, there we go, boom. Ja, yeah, okay, han redder den godt nok. Det er ikke engang, fordi han redder den. Jeg ved ikke engang, man kan kalde det for en redning, fordi det var egentlig bare modstanderen, der skød lige på ham, fordi han tog et alt... Han skød alt for sent der. Det var 100% mål, hvis han havde skudt, hvad hedder det, før han har lavet den sidste træk der. Men hvad sker lige for, at Wimbledon, de er så vanvittigt hurtige i offensiven? Det giver ingen mening. De er forfærdelige at spille imod. Let's fucking go. Et mål ud af ingenting. Jeg tager gerne imod det. Hvem var der scorede? Det var simpelthen vores angriber Stewart, som jeg ikke har haft. Skal være det sige godt. Stewart, han har scoret 2 mål. Og det har været 2 mål. Nærmest på et åbent mål. Så det der, det er et fint mål, men altså... Jeg vil stadigvæk gerne have ham udskiftet. Jeg ved ikke, om jeg vil have ham udskiftet. Jeg er lidt ligeglad, om det er en udskiftet angriber, eller om det er en startende angriber. Det skal i hvert fald bare være en angriber, som har noget pace. Det er sådan set det, jeg har mest brug for lige nu, fordi... hvad hedder det? Jeg skal glæde at sige, Stewart, han har scoret mål. Det har han. Han har scoret 2 mål. Men det første mål, der skød han direkte på målmanden, hvorefter han scorede på et åbent mål, på en rebound. Nu har han scoret på, det er jo ikke fordi han har scoret nogle pæne mål, han har ikke virkelig gjort noget godt, så jeg kunne stadig godt tænke mig at skifte ham ud på et tidspunkt, inden for alt for længe. There we go, 1-0. Jeg skal faktisk være at sige, det er lidt ufortjent det der, men jeg tager gerne imod det. Let's fucking go, mine damer og herrer. Linden Gooch, hans første mål i karrieren. Eller, det er hans første mål i den her karriere, jeg ved ikke, han har sikkert skruet i virkeligheden også, selvfølgelig. Men altså, there you go. Gør det til 2-0. Oh my god, hvor er det godt samspil, det der. Og lad os lige se der. Der kommer en bold der fra, jeg tror, det er Broadhead, ind til, hvad hedder det, Pritchard. Skyder den til, eller lægger en lille stikning til Linden Gooch, der løber videre med bolden. Og så skyder den over i det korte hjørne, og there you go. Målmanden nok ned til den. 2-0. Skal faktisk være lidt sikker. I kampen mod NK Dons skulle have vundet. Vi var meget bedre. I kampen mod Wimbledon, eller i kampen mod, hvad hedder det, Burton Albion, som vi lige spillede, var vandt 2-0, 2-1. Den havde fortjent at vinde, og den vandt vi også. Det er næsten lige før, jeg har lyst til at sige, at Burton Albion, de faktisk har spillet bedre end os den kamp her.
Men det er også der fører 2-0, så ja, endelig er det også der får noget positivt ud af at være det dårlige hold. Vi kommer til halvleg, og vi kan måske lige... Hvis vi kan få den her bold, kunne det måske have været. Men altså, there we go. Først er done, 2-0, og jeg er egentlig meget godt tilfreds. Det kan kun være, når vi kigger her. Hvis I kigger på kampfejlsen her, boldbesiddelsen siger, ja, okay, det er meget lige boldbesiddelsen, vi har flere skud, men jeg synes stadigvæk, at det er Wimbledon, der har været det bedste hold. Men altså, sure, jeg tager gerne imod statsene. Og there we go, mine damer her. 3-0. Preacher scorer nu også hans første mål i den her serie, tror jeg. Jeg kan ikke helt huske det, men there we go. 3-0. Kampen er i hvert fald 100% lukket og slukket nu. Og vi viser helt klart dominans. Jeg skal være lidt sikker, efter vi tabte vores første kamp, kan dunse os lidt. Er det her sådan, karrieremoden kommer til at være nu? Skal vi virkelig sidde og kæmpe om at komme i playoffs? Det tror jeg i hvert fald, vi har fået vist nu, at det er ikke helt 100% sikkert, det kommer til at ske. Fordi at 3-0 her i 56 minutter. Der er stadig masser af tid til at score flere mål. Og ja, yeah, there we go. Solid start på sæsonen. Jeg håber virkelig, vi ligger i hvert fald top 2. Altså målet er jo bare at få automatisk oprykning i år. Så er det ikke glad om den anden eller første plads. Så ingen bare skal spille playoffs. Deres skud, de ender altid med at have 100.000 km i timen. Hermansen har ikke reddet den bold endnu. Jeg siger det bare ikke, og Hermansen har ikke reddet noget endnu. Det er en lille bitte smule, hvad hedder det, nervepind. Jeg tror muligvis, jeg prøver at skifte Hermansen ud for næste episode. Men jeg skal så også være at sige, at det skud der, det er urealistisk. Men sådan er alle skud. Når de kommer så tæt på, ikke? De knaller den op i hjørnet hver gang. Det er så ulækkert. Så der er heller ikke, fordi Hermansen gør meget der, vel. Men alle skud, der har været mod Hermansen, er gået ind. Det er en lille bitte smule, hvad hedder det, nervepind. Men her vi går. Kan vi gå til 4-1? Bare lige hurtigt få lidt låg på det hele. Kan vi gøre det? Pritchard her skyder. Den gik somehow ind. Og der står 4-1 nu. Jeg ved ikke helt, hvordan. Men jeg tager imod det. Så kan de kraftedeme lige prøve at slappe af der hos Wimbledon. Det er også fucking åndssvagt. De får, at de bærer 3-0. Skruer det 3, så løber ud og jubler. Ja, løber ud og jubler. Men det er jo ikke med dem her. Kampen kommer til slutning her, og vi vinder den komfortabelt. Det er godt nok, igen, det er ærgerligt, at vi ikke kan holde et clean sheet. Det er bare ikke en ting, der kan lade sig gøre i det spil her, det er at holde clean sheet. Og Hermansen, han har ikke haft nogen gode start. Jeg tror, jeg prøver at bytte ham ud igen til næste hvad hedder det, episode. Jeg giver i hvert fald Hoffmann noget mere spilletid, fordi at, jeg ved ikke, om han kan redde bolden. Men lige nu, der er ingen, der kan redde bolden, så det er lidt ærgerligt. Men mine damer og herrer, selvom at vi ikke holdt clean sheet der, så ligger vi stadig på en førsteplads. Og da vi tabte vores kamp der mod MK Dons, der skal jeg lige sige, der havde nok ikke regnet med, at vi vinder de næste to, men det gjorde vi. Og vi ligger lige nu på en førsteplads. Og det kan godt være, at jeg kommer til det punkt, hvor det er, at jeg sagde godt nok, at det vil være i midten af september eller sådan der omkring. Men det kan godt være, at allerede nu måske vil overveje at begynde at simulere nogle kampe for at komme videre. Vi får et bud her på Benjamin Kimpioka her, som jeg nok kommer til at eksportere, fordi det er 400.000, og det kan vi egentlig godt bruge, hvis vi lige kigger her på vores budget. Vi vil ligge lige under 3 millioner, hvilket som egentlig ikke er helt tosset. Det vil være nok til, at jeg nok måske kan... Jeg kan nok stadig godt sælge O'Brien. Men jeg er lidt ærgerlig, at jeg solgte Ableton, fordi jeg kunne egentlig godt have brugt ham lige nu. Vi må bruge Magidi for nu, men altså, ja, det er selvfølgelig lidt ærgerligt. Men derfor, damer her, så tænker jeg, at jeg gerne vil afslutte den her episode. I næste episode, der kommer vi ikke lige til at udbare starte ud med en situationskamp, fordi Wickham er et hold, som ligger på den fjerde plads, og det vil jeg rigtig, rigtig gerne spille imod. Fordi det er et af de hold, hvor hvis vi simulerer den, kunne vi meget godt gå hen og tabe. Vi har fået afsluttet port på masser her, hvilket som er lækkert. Så hvis I går ind og kigger her på ønskelisten, så kan vi... nu skal jeg lige op på ønskelisten. Hvis I går ind og kigger på den, så kan vi så se, at vi har nu, officielt, ratings på dem alle sammen. Så undtagen lige ham her dyrk her, men det er selvfølgelig, fordi ham vil lige putte på. Men ja, vi har ratings på alle, og det er lækkert. Problemet er dog lige nu, at jeg har brug for to angriber. Jeg har brug for én angriber, og der er ikke rigtig nogen af dem her, der er villige til at... Vi har faktisk pengene til at købe, Mathis Ablin, men han gider ikke skift. Og det samme med Yusuf Moukoko, ham har heller ikke råd, men ja, lidt ærgerligt. Men i hvert fald, damer og herrer, så vil jeg gerne sige tusind tak for den her video. Hvis I godt kunne lide den, må I meget gerne smide like. Er I ny og ikke har subscribe, hvis I er stor, hvis I skal gøre det. Og så ses vi til næste video, når jeg er sluttet. Peace.